Vores forskningsgruppe på signal- og informationsprocesseringssektionen er meget bred. Vi dækker, som nogle af de eneste i verden faktisk, hele lydkæden fra at man optager lyd i en koncertsal eller i et studie, til man processerer den lyd og får den ind i et format, så det kan sendes via radio eller streame dem, til det bliver omsat til et signal, der kan sendes til en forstærker, der kan sendes til en højttaler i en dagligstue, eller et par hovedtelefoner, eller et par earbuds. Så hele den del dækker vi med hensyn til forskningsaktiviteter, og vi dækker så også, når man så sidder og lytter i sin dagligstue eller med sine hovedtelefoner, hvad er det så, der sker inde i hovedet på folk, når de opfatter lyden. Hvordan bedømmer de, hvad er god lyd og hvad er dårlig lyd? Og det gør vi dels for normalhørende, men vi gør det også for mennesker med et hørehandicap, så det vil sige høreapparatbrugere. Så vi prøver at forstå dels, hvordan normalhørende opfatter lyden, men også hvordan dem, der så ikke er normalhørende, hvordan de opfatter lyden. Og hele den lydkæde, den dækker vi med vores forskningsaktiviteter. Mange andre steder, der dækker de en enkelt del, optagelsen med mikrofoner, eller med gengivelsen med hovedtelefoner, eller signalbehandlingen, der skal til for at få signalet til at blive streamet. Men her kan vi faktisk tilbyde de studerende undervisning, og vi laver forskning i hele kæden. Det er ret unikt på verdensplan. Betydningen for samfundet i forhold til, hvad vi laver her, er ret stor, fordi Danmark er rent faktisk et af de stærkeste lande med hensyn til lyd. Vi har 3 store høreapparatfirmaer, som sidder på en 40-50% af verdensmarkedet på høreapparater. Vi har Bang & Olufsen, vi har firmaer som Bryl og Kjær. Der er en lang række firmaer, cirka 470 firmaer i Danmark, som arbejder med lyd. Grundfos kan bruge det i forbindelse med at mindske støjen for deres pumper. Vestas skal bruge det i forbindelse med at finde ud af, hvordan deres vindmøller de støjer, mindsker støjen fra vindmøllerne. Det vi laver her indgår i alle de sammenhænge på en eller anden måde.